Hej. Jeg vil gerne lige fortælle lidt omkring, hvordan jeg bruger SharePoint og hvad I kan finde hvor herinde. Hvis I kigger her for oven, så har I den, der hedder beskeder. Og I kan se, at jeg har lagt en besked ud til jer. Og det, der står under beskeder, det er meddelelser fra mig. Det kan for eksempel være omkring fremmøde, det kunne, når vi når dertil, være omkring eksamen, eller det kan være omkring ting, I lige skal være opmærksomme på. Så det er vigtigt, at I tjekker den flere gange om ugen. Den, der hedder arbejdsplan, plejer jeg ikke at bruge til så meget, så den springer vi lige over. Men så har vi det, der hedder diskussionsforum, og det er her, hvor I kan komme på banen. Jeg har lagt en lille præsentation ud, og nu har jeg jo lavet en video til jer, så jeg har ikke skrevet en hel masse der. Men jeg vil gerne opfordre jer til, at I sådan lige kort præsenterer jer selv her, fordi det her, det er sådan et forum, hvor I kan skrive med hinanden, men også hvor man kan stille faglige spørgsmål, hvis man har nogle af dem. Og der er I altså velkomne til også at svare på hinandens faglige spørgsmål. Jeg går selvfølgelig også ind og kigger på den, men hvis jeg nu ikke lige når det, og en anden har svaret, så er I meget velkomne til, hvis I har spørgsmål til nogle af lektionerne, eller hvad det nu kan være. Så er det vigtigt for mig at sige, at al kommunikation foregår herinde på SharePoint. Det vil sige, at vi kommunikerer ikke via Ludus. Det eneste, vi bruger Ludus til, det er, at I lægger jeres opgaver ud i Ludus, altså afleverer i Ludus, og jeg henter dem ned og returnerer dem i Ludus. Men ellers så bruger vi ikke Ludus. Så det vi gør, det er, at vi bruger vi bruger mailprogrammet herinde, som man kan få adgang til, hvis man kigger herover i venstre side, så kan I se, at der er noget, der hedder kursister og undervisere. Og hvis jeg går ind under den, så får jeg selvfølgelig mit billede. Det er jo ikke sådan, som jeres ser ud. Men I kan se, at jeg har jeres mailadresser her. Og hvis man går helt ned i bunden, så er mit navn der også. Og det vil sige, at I skulle have mulighed for, der skulle også gerne komme en mailadresse frem, når I er inde på jeres side til mig. Og det vil sige, hvis der er noget, I skal spørge om, eller har brug for at vide noget om, eller måske noget af sådan lidt mere personlig karakter, som I ikke har lyst til, at andre skal være en del af, så skriver I til mig via den mailadresse, der gerne skulle stå hernede. Fordi så får jeg den direkte i min mailbox, og den tjekker jeg mandag, tirsdag, onsdag, torsdag og fredag. Så det er altså her, kommunikationen foregår, bortset fra selvfølgelig, hvis det er noget, som alle kan have glæde af, jamen, så gør vi det inde i det, der hedder diskussionsforum. Ja. Så vil jeg også godt lige vise jer, jeg har lagt nogle lektioner ud, som I kan se, så ligger der en mappe, der hedder introvideo, velkomstbrev og kommunikation, og det er så den video, jeg er ved at optage nu. Derudover så ligger der nogle forskellige lektioner herover. Og hvis nu for eksempel vi går ind under lektion 1, så kan I se, at herover der har I et Word-dokument, der hedder lektion 1. Det klikker jeg lige på. Og så er der noget tekst. Der er også en henvisning til en video, I skal starte med at se. Og så kommer der her en beskrivelse af, hvad det er, I skal lave i den her lektion. Og det gælder for alle lektioner, at det er meget vigtigt, at I læser hele lektionen igennem, inden I går i gang med at lave den. Fordi der kunne jo være noget på side 2, som I har brug for at vide, inden I går i gang. Så læs tingene grundigt igennem, og så går I i gang med at lave opgaverne. Heroppe der kan I se, hvad formålet er med lektionen, og I vil også kunne se lidt omkring, jamen, hvad er det for et emne, og hvad er det for noget materiale, vi skal bruge. Jeg går lige tilbage. Så kan der i de enkelte lektioner ligge, ud over selve lektionen, så ligger der også et Word-dokument her, der hedder, sådan laver man en screen dump.
Og det er fordi, det har I brug for at vide, for at kan svare på lektion 1. Så det er vigtigt, når I åbner de forskellige lektionsmapper, at I får kigget den igennem og ser, hvad ligger der ud over selve lektionen. For der ligger altid en lektion 1 eller 2 eller 3, eller hvad nummer vi nu er nået til. Men tit og ofte ligger der også vedhæftet andre ting. Så det er vigtigt, at I er opmærksomme på det. Nu går jeg lige tilbage, og så prøver vi lige at gå ind i lektion 2. Og her vil I lige om lidt kunne se, her ligger lektion 2, og går vi ind i den, så er der her nogle links også. Og det skulle gerne fungere sådan, at trykker I på det, så bliver I stillet direkte hen til, i det her tilfælde, en artikel, I skal læse. Eller hvis vi tager et andet link her, så er vi i, i-bogen. Og der er det vigtigt, at I er logget på i-bogen, ellers så kan det godt være, at I får at vide, at I ikke kan få adgang til systemet. Nu er jeg logget på, så derfor bliver jeg stillet direkte om til det. Og der skulle I gerne kunne bruge linksene til at komme hen til det, som I skal læse. Og der er ikke så meget hul igennem lige nu. Men sådan der skal det selvfølgelig ikke se ud, når I er logget på. Ja. Godt. Så er der lige en ting mere, jeg vil vise jer. Så skal jeg lige tilbage i systemet. Vi kommer ud til lektionerne. Det går lidt langsomt det her. Så er vi ude ved lektionerne her. Og hvis I kigger på, vi går ind på lektion 5. Bare lige for at vise jer, at der kan også være, i det her tilfælde, vedhæftet en pdf-fil. Nu gætter jeg på, at min computer bare åbner den uden problemer. Men hvis jeres computer ikke gør det, så skal den åbnes med det program, der hedder Adobe Reader. Og det er noget, I kan downloade, hvis ikke I allerede har det. Men den slags filer kan der altså også være. Ja. Så. Det var lektionerne, vi havde til at ligge her. Og så har vi her en boks, der hedder links. Her vil jeg lægge, hvis der er nogle links, jeg synes, der er vigtige, som ikke ligger inde i lektionerne, så vil jeg lægge dem ud her. Men det er også her, I finder nøglen til i-bogen. Den ligger her ikke endnu, men det skulle den gerne komme til i løbet af kort tid. Så her kan I simpelthen finde linket til, hvordan I får adgang til i-bogen. Det vil komme til at ligge her. Så nu har I fået en lille rundvisning i forhold til, hvordan jeg bruger SharePoint. Og hvis I har nogle spørgsmål til det, så skriv endelig. Hej hej.